Hej så, og hjertelig velkommen til denne video. Som I nok har bemærket, så har vi fået 10 subscribers for lidt tid siden. Jeg vil bare lige hurtigt sige tusind tak, og så skal vi også fortælle lidt om, hvad der sker her på den her kanal. Her for tiden, så kommer der nok ikke til at være en challenge og sådan noget. Desværre kommer der nok til kun at være sådan videoer, som I hurtigt kan redigere, fordi vi har ikke så meget tid her for tiden. Så vi vi vil bare gerne sige tusind tak for dem, der har valgt at subscribe. Det sætter vi virkelig stor pris på. Også bare dem, der gider at se vores videoer. Men selvfølgelig dem, som der gider at subscribe, sætter vi virkelig, virkelig stor pris på. Men ja, til stedet der bare ser vores videoer. Det betyder også virkelig meget for os, at de gider at se vores videoer. Vi er produceret på det. Og så vil jeg endnu en gang sige et stort tak til dem, der gider os og subscribe til os. Det sætter stor pris på, og dem, der ser vores videoer, selvfølgelig også stor pris til. Og så der kom, som jeg har sagt i denne video, der kommer nok ikke særlig mange challenges og webcam videoer, desværre. Men det kan i hvert fald blive en anden gang. Men tusind tak, fordi I har set den her video, og husk lige at like og subscribe, og så ses vi i en anden video. Hej!